Vi har et unikt produkt hos Danbolig Taastrup. Det hedder Boliga Premium Mægler. Det du får er, at du har tre store fordele. De største fordele er, at du får fremhævet din annonce med store billeder. Du får adgang til deres købekartotek, hvor de har unikke 1,2 millioner brugere per måned. Og så får du mulighed for at få flere billeder på din annonce. Det er en god digital platform, hvor der er rigtig mange købere til stede. Og det er der, de fleste bruger deres søgning, når de søger efter bolig. Vil du gerne have, at din bolig bliver markedsført igennem Boliga Premium Mægler, så ring til os på 43 71 00 29.